Hvis der kom en BB-panser, så sad vi fast dernede. Og det skete faktisk en gang imellem. Og så på et tidspunkt, så synes de ikke, det var sjovt, det der med at give smade længere, og så hængede. Så vidste de, hvor de spiste op. Og så kunne man nogle gange, så kom man ikke, så kom man lige kom ind, så det ikke havde et langt billede og kassen. Ja, spejler det var på linsen. Ja. Fuck dig, mand.
Skal vi lige se. Hej, er det jeres børn, der skal inde på grillen i dag? Jeg har hørt, at vi skal have kyllinger. Ja, er det nogle af jeres børn? Ja? Nå. Jamen, vi er jo så ankommet her til et eller andet sted langt oppe i Nordsjælland, hvor vi skal grille hos Andrea og Mikkel. Der er haven. Og vasketøjet. Mikkel, hvor er grillen? Nå. Og der sidder en af Mikkels børn. Kan tage det der runde bord, der står lige om på den anden side af huset, og tage det herop. Og der står Lige op på den anden det side. vigtigste. Hvad? Skrid lige, Mikkel. Undskyld. Er det fedt, ikke? Tonto. Det er helt vildt. Det er... Sådan så det bare slet ikke ud for 2 år siden, da vi købte den. Ja. Halløj. Hvor kan du lære det? Skræg af turtle. Det er klart, når de bruger kniv, mand. De er heroppe på de pæne passerer. Du ved godt, at han bor 200 meter her fra Mikkel. Så fik du den store, så skal vi sidde og fylde den små. Jeg bor inde i Bakken. På Nørrebro? Yes. Det er med den der var ud af pingpong, der var passeret mit vindue. Han sprang ud af vinduet, op ovenfor mig. Så så bare sådan en mand, der hang med hovedet ned. Klask, sagde det så. Så lå der en mand nede i nogle cykler, Så må vi sparke døren op, indtil han slår lidt ud. Hvad er der sket med pingpong? Lisbeth? Lisbeth? Ved du hvad, så fik jeg det. Du kan fejle bajer. Ham der solgte pengeskab, den der låsesmed ud mod over mod assistenten. Så har han lavet indbrud derovre, smadret ruden, gået ind på bartæer. Da politiet kom, sad pingpong og pille glasskår ud af fødderne. Jeg siger dig, Jeg kom nemlig til at tænke på det. Sidst jeg så ham, det var faktisk der. Så havde han sat sådan en jernklods hen på komfur, sådan en gaskomfur, og tændt for gassen på nogle af dem, og så lavede være med at tænde på de andre, så ventede han på det eksploderede. Så havde han puttet en klud i vasken og tændt for vandet, det var det jeg opdagede det. Så væltede det ned med vand ned i min lejlighed. Så var det lige pingpong, han havde puttet den der klud i vasken og tændt, så kom jeg op. Så lugtede der bare helt vildt af gas, man, så vi må ringe. Kan du huske, vi ringede efter brandvæsenet? Hvor var det henne? Guldbladskade. I gamle Frederikshavn? Guldbladskade? Ja, men Guldbladskade, den havde sådan en lille tange ind. Ja, det var det. Ja, lige præcis. Der boede jeg også på et tidspunkt, siden af pingpongen. Alle har boet der, lige den tange. Han er på lejlighed. Det var ikke dig, der havde alle de lille huler. Nej, Og det koster 500 kroner lejlighed.